kan tro, at det er et fedt syn. Og se på landskaberne på Midtfyn. Når et blege kroget veje. Styen det er. Septembers VIP-tema Fyn er fin var spækket med gode råvarer fra den lille, lækre ø midt i vores rige. Det velsmagende svinekød fra Grambogård var på menuen, og det er ikke uden grund. Fyn er fin. Fyn er fin. Fyn er fin. Sten op for J'en i det Slagelse. Vi er i dag på besøg nede på Grambogård, hvor vi besøger Jens. Hvorfor skal vi spise Grambogårdsvin? Jeg mener helt klart på dyrevelfærden, der har vi en kæmpe forsæt, i og med at alle vores grise går på halm. Grisene de får ikke genmodificeret råvarer. En anden ting er, at vores grise de er meget roligere end traditionelle slagtsvin, fordi vi omgås dem mere, end man normalt gør. Det har så den fordel, når man driver med grisen og skal have dem på slagterhus senere, så når de ikke at blive stresset på noget tidspunkt. Tror du, vi kan smage det? Ja, det siger slagteren jo. Slagteren siger absolut, at man kan smage det. Det er helt sikkert. Det er et renere dyr, det er fodret på en helt anden måde. Så ingen tvivl om, pengene er givet godt nok ud. Så når vi i VIP er færdige med at køre temaet Fyn er fin, så regner du med stadigvæk at kunne sætte Grambogård? Uden tvivl. Det må vi håbe. Fyn er fin. Fyn er fin. Fyn er fin. Velkommen, og jeg er slagtermester her på stedet. For 10 år siden startede vi i Grambogård. Grambogård ligesom markedsfører sig på at være dyrevelfærdsforkæmper. Mm-hmm. Hvordan kommer det til udtryk her i den her del af forretningen? Der gør vi jo blandt andet den måde, det bliver transporteret på, at de kører i grisevognen. Men han sænker simpelthen vognen ned, så bagenden står nede, og så går grisen ud selv. Ikke noget med at skal jage dem. Så er der også noget med transporttid? Altså den er jo kun, jeg tror det tager ham en kvarter eller sådan noget, at køre i lastbil, eller i traktor, fra stallen af og så herop. Og så også det, at der ikke er andre, der er ikke grise fra andre steder fra, der ligger de og hygger sig. Så der er ikke en stor uro, og det er aldrig sådan, at de farer rundt derude. Hvor der trolde med hekseskud, og prinsesser med sexet hud, og de danser vildt om natten, dog de værner om trylleskatten. Fyn er fin. Fyn er fin. Fyn er fin. Det er godt slagtet, og så er det dejligt tørre.